Velkommen til en ny gang laksefluebinding her på afiskeri.dk's YouTube-kanal. I dag vil jeg binde en lidt mindre tungstensflue, som jeg lovede tidligere i år. Så vil jeg lave en bindevideo med en tungstenskugle på 4 mm. Og den her, jeg har valgt i aften, det er en farve, som er den, der er her fra Korsholden, orange, og det er sådan en metallic orange. Og dem her, dem kan du simpelthen selv få fat i. Du skal bare gå ind på Korsholdens hjemmeside, der ligger de inde, eller besøge butikken. De findes i nogle forskellige farver, men i den her, den vil så være lige ved den orange, jeg binder her. Og fluen her, det er en flue, du kan bruge for eksempel ved Storåen, også ved Skjernå og de andre lakseåer her i Danmark. Og det er en lidt sådan en brunlig jordfarvet flue. Men lad os da komme i gang med at binde den, så kan I jo se, hvordan den kommer til at se ud til sidst. Jeg har jo lige lagt kuglen på der og startet med bindetråden. Og så har jeg sådan en sonker i sådan en jordfarve, og den lægger jeg upside down, og inden du lægger den på, så fugt lige hårene her, så er det meget nemmere at styre det, så du ikke får hårene nedenunder. Nu skulle jeg lige have fugtet den fuldstændig, ellers så sker det også for mig. Sådan. Så vil jeg være. Ja. Sådan. Og jeg skal lige det sidste hår af her. Men som sagt, det er jo en god farve her til de danske laksehår. Jeg har simpelthen mit blad på min skalpel her, den er ved at være slidt. Prøv lige. Ja, og I kan se den der igen. Fint der. Godt. Så skal den have noget ovenpå sig. Og der bruger jeg sådan noget Clearant Ragoon. Og det er bare lige en lille tot, jeg tager her. Ikke så meget. Det er en sparsom bunden flue med ikke særlig meget materiale.
Stritterne skal væk som altid. Og lige tilspids den sådan der. Yes. Og så kommer den på der. Så kan I se, så bliver den sådan. Og 6. Så kunne man jo lægge nogle jungle cooks ind, hvis man har lyst til det. Det har jeg ikke. Derfor så går jeg hastigt videre til mit fronthakkel. Derimod kunne jeg godt have lagt lidt midgeflash ind imellem. For lige at give lidt spil der. Men den her, den skal være sådan helt jord. Den er tiltænkt til de der dage, hvor at der er en lille smule klart vand. Hvor jeg egentlig gerne vil have, at fluen først lige bliver set. Lige inden, når den kommer lige ind foran, skal vi sige snotten, eller skal vi bare sige lige ind foran den. Sådan at den faktisk opdager den helt til sidst, og bliver overrasket. To tørn, da det jo som sagt er en sparsom bundflue. Sådan der. Og så afslutter jeg lige, fordi at jeg lige fik en idé til afslutningen på den, som jeg egentlig synes, det kunne egentlig være fedt lige at lave den med den. Så jeg skifter lige til en rød bindetråd. Så bygger jeg lige hovedet op her. Og det er jo et lille hoved, jeg laver her. Sådan der. Således. Og så kan vi klippe den her og give den lidt lim. Så hvis man
vi, så kunne man jo lige give den noget rød lak. Og det tror jeg helt sikkert, jeg vil gøre også ved den her. Så får man lige den fremhævet nu. Men egentlig en meget, meget simpel fluebinde. Med ikke ret mange materialer. Du kan se, den har taget de der små 11 minutter. Så det er en, du hurtigt kan fremstille nogle stykker af, inden du skal afsted. Så den kommer til at se sådan der ud. Og i meget våd tilstand, så vil den se sådan der ud. Ja. Det var aftens fluebinding med en lidt mindre tungstenskugle, men som også ville få fluen hurtigere ned i vandet, når den lander. Så jeg håber, at du har nydt bindevideoen og kan bruge det i dit eget fluebinding. Ha' en god aften. Hej.